Øj, se hvad det er, vi har fundet. En bjergged. Yep. Stenbuk. Ej. Så må de ind. Hvad sagde du? Du går ikke derop? Nej, det går da ikke. Det er et vildt dyr. Det er et vildt dyr, det der. Hvad gør vi, hvis den lige pludselig... Det går i en turistområde. Ja. Hvad gør vi, hvis den lige pludselig kommer løbende? Sætter os ned. Så springer du ud. Vi gør os så flade som muligt. Den skal vide, at du ikke er en trussel. Ja. Den træder været rimelig hurtigt. Kan ikke bare kravle udenom? Opad der, eller sådan noget. Er du sindssygt over en horn, den har, den ligner djævlen. Nej. Så rolig. Kommer langsomt derinde. Jeg har ikke lyst til det her. Jeg hader geder. Den ser nu altså helt Den ser venlig ud. helt rolig ud. Ja, men det er en ged, og den har horn. Hvis du ikke laver nogen pludselige bevægelser, så skræmmer du den. Film den for helvede. Film. Den filmer stadig. Okay. Få den væk. Ja, rolig. Så. Så kan jeg gå op igen. Se, den er ganske ufarlig. Se, den er mere bange til dig, end du er for den. Hold da kæft, en oplevelse, mand. Ja. Må lige høre, gå hjem og vugge med, at der stod en ko midt på stien sidst. Vildt bjergged.